Men Dingo, lad os prøve at twiste den lidt. Ja. Fordi vi snakker meget nutid, vi snakker meget fortid. Jeg vil gerne snakke fremtid. Jeg elsker det. Hvad hedder det? Nu er du bare fuld tid i grind. Hvis du sådan skal skære ud, hvordan kommer dit liv til at forløbe sig nu over sådan de næste hjemløs. Sådan, 5 år? Nå, okay. Det er bare slut. Du er jo snart hjemløs. Jeg har droppet alt jo. Ja, det er, du har ikke mere. Jeg har ikke en kæreste mere. Det har du ikke. Tid siden. Lejlighed har jeg heller ikke mere. Den har jeg taget op. Job har du ikke mere. Job har heller ikke i Brøndby. Jeg har ingenting. Så det fremtiden for Dingo, den ser sort ud. Det var ud på gaden. Ud, faktisk. Nej. Men okay, lad os skære ud. Du er content nu. Hvad sker der? Du skal flytte, ved jeg. Det skal jeg. Og hvordan bliver det, tror du? Ej, hvor jeg glæder mig. Altså allerede nu, det er sådan, jeg bliver sådan helt hype. Du sidder bare og tænker på det. Jeg bliver helt hype i chatten. Ja, okay. Altså det glæder mig virkelig meget til. At skulle flytte sammen med Peter Trakowski, som mange af nok kender. Og så Jonas Grønbæk, det er hans bedste kammerat. Ja. Han laver ikke YouTube eller noget. Det kan være, I kan få mig overtalt til det. Måske ja. Hvem ved? Det kan godt være. Men i hvert fald, det er to virkelig nice gutter. Og jeg har bare fundet ud af, at bo selv, det er også lækkert. Mm. Men det kan meget hurtigt blive ensomt. Især det, når du ikke skal ud på et arbejdsplads selv, altså, præcis. Når du kun er YouTuber og du bare har dig selv. Lige præcis. Så lidt ned og bor alene. Jeg tror det er dejligt nok at kunne gå rundt og hygge lidt med nogle gutter en gang imellem. Og det er hvad? Det er første i januar? Første januar jeg flytter sammen med dem, ja. De nyder saften bliver, eller dagen efter bliver slem. Ja. Bare flyt med tømmermænd. Buha. Jeg skal nok lige holde lidt igen. Nej, det skal ikke. Nej, det skal jeg. Så kan man godt flytte med tømmermænd, ja. Det er rigtigt. Det bliver noget til. Nå, hvad så der? 1. januar den rammer. Du er fuld content, du er flyttet ind, lad os give den en uge, alt er på plads. Hvad sker der så? Hvordan ser din hverdag ud? Er det bare flyv content, eller er det bare slappe af, chill, eller hvad kan man forvente? Mit mål er, i forhold til videoer, i hvert fald, det kan vi starte med, med YouTube. Der har jeg en main kanal, hvor jeg gerne minimum vil have 2 ud om ugen, og det er sådan højt redigeret, du ved, hvor det virkelig er bearbejdet meget. Og så min second kanal, hvor det selvfølgelig også skal være god redigering og sådan noget, men der har jeg nogle andre editors, som hjælper til der, fordi jo han skal selvfølgelig ikke redigere 100 videoer om ugen. Han er ikke en robot, selvom man nogle gange tror det, når man ser videoer. Nogle gange tror han en robot, men det er han ikke. Han er et menneske, så han har ikke uendelig tid. Og derfor så har jeg også nogle andre til at hjælpe, og der vil jeg minimum gerne have sådan 3-4 ud. Mm. Så jeg vil gerne cirka have de der 6 videoer om ugen. Men hvilken form for content kan man så forvente af det sådan noget? Altså, er det Road to Glory, eller på, er det bare draft, eller? På main-kanalen, der er det meget sådan impulsivt. Ja, det kan jeg forstå. Det er, hvad der lige er grineren og sådan noget, ja, hvad der lige kan ramme, altså du ved. Så det er sådan lidt forskelligt. Men til second-kanalen, der kommer til at, det kommer til at for eksempel noget Food Champions recap. Nå, det kommer du ikke til at lave på main længere, fordi det er jo også meget sådan impulsivt. Det har jeg, det jeg sidder stadig lige nu og veksler lidt imellem. Der er lige nogle uger til, det jeg lige skal have, du kan lige have helt klassikere. Ja. Men det er den eneste, jeg var lidt i tvivl om, og om den stadig skal på main. De er freaking sjov. Altså den der med Rashford og sådan noget. Ja, den er kun 5 minutter sindssygt redigeret. Og Monster Van Dijk også. Ja, sådan noget der. Altså når du kigger tilbage og R9 og alt det der. Det er jo genialt. Jeg er virkelig også glad for dem. Og det jeg godt kan lide ved dem, det er, at det føles altså ikke som en recap. Nej, men det er, du ved, det er ægte følelser. Det er rage, ja, det er live, det er fra hjertet. Det er præcis det hjertet. Der er ikke noget opsat. Det er ikke noget, nej, præcis. Det er ikke sådan, nu trykker jeg start optag, og så bliver man sur. Altså så er det fordi, man bliver sur. Du spiller Foot Champions, og du taber, så går du mok. Ja. Og så bliver der bare redigeret noget sjovt ind, noget sort-hvid græde, ting længe lyd ind og sådan noget. Ja, præcis. Det er ægte, den ægte råvare. Folk kan godt lide, når det er ægte, og det er så samtidig er redigeret fuldstændig sindssygt. Præcis, og det er det for Twitch, altså for det meste. Og det er også det, jeg vil for alt i verden ikke give slip på, hvad skal man sige, FIFA-tingen. Altså, jeg vil stadig gerne være en af de bedste. Jeg vil stadig gerne ramme 30-0. Jeg vil stadig gerne alle de ting, der ja, det er bare fordi uden at officielt være professionel. Fordi content er jo stadig 30-0 også. Ja, altså, hvis du bare kan trille igennem og få 30-0, så vil folk stadig gerne se det. Præcis, jeg gider ikke gå 18-12 hver weekend, for eksempel. Det er jo ikke sådan, det kommer heller ikke til. Nej, det sker ikke. Bare fordi de ikke har en kontrakt længere. Nej, ikke skrald automatisk. Det er også det. Så jeg vil stadig gerne holde fast i det der og få ramt 30-0 og sådan noget her, fordi det er god content. Hvad med sådan de videoer, der kommer op på second? Ja. Er det sådan, du skal sætte dig foran en kamera og optage, eller er det, hvor du igen bare streamer, og så tager du derfra? Jeg kommer til at tage en del på stream, faktisk. Okay. Så jeg tænker, faktisk næsten alt det, jeg kommer til at lave, det kommer til at være igennem stream. Det føles bare mere ægte. Ja, det er det. Og fordi så kan du også spare med chatten. Du kan sidde og hygge og snakke og sådan noget. I stedet for at du bare sidder i din egen tomme verden. Lige præcis. Du kan ikke høre musik, fordi så bliver det copyrightet. Ja. Og det der, så man sidder bare helt koger. Ja, du kender det selv jo. Ja, fuldstændig. Så, det er derfor at tage ting fra Twitch, det er meget, meget meget mere ægte. Så det er også det, jeg kommer til at lave rewards videoer faktisk igen. Det kommer til at være på second kanal. Ja, okay. Men det kommer til at være på stream, ja. Så fyrer vi det og redigerer det, så kommer det op på second. Jeg kommer også til at lave noget Road to Glory. Det kommer så faktisk muligvis til at være på main. Okay, virkelig? Fordi der kommer lidt, fordi du gerne vil have, at Hansen skal stå for det. Ja, der kommer en lille twist og sådan noget. Ah, okay. Der kommer en masse lækker redigering og sådan noget. Det kan vi se frem til. Og second kanal, der kommer ellers bare
du ved, jeg kommer måske nok også til at lave Fortnite-videoer, hvor jeg spiller med alt muligt. Måske med dig jo en eller anden dag. Det kunne være griner nok. Flink dues. Det kunne være griner nok. Men du ved, det er bare alt muligt lækkert griner en content. Ja. Sådan, ikke bare hvad du føler, der er sjovt. Ja. Så second-kanalen kommer til at være blandet med alt muligt grineren, og så main-kanalen, det kommer til at fortsætte lidt i den stil, jeg har gjort nu. Og hvor lang tid sidder du og tænker, fordi du siger altid, at du gerne vil lave noget nyt, at du ikke magter det samme hele tiden. Ja. Hvor lang tid tænker du så, at du bare kører fast i den her cirkel af videoer og streams og sådan, til du tænker, nu vil jeg gerne prøve noget nyt, måske vil du gerne flytte, måske vil du gerne tilbage til kærestelivet? Nej. Det skal du ikke. Nej, det sagde jeg. Det er sindssygt, mand. Er du en fri mand, der nyder det nu? Ja, det er godt nok. Men det er bare det der med, de damer der, ikke? Uha. De er farlige. De kan altså et eller andet. Altså de må ikke komme ind under huden på dig. Altså så begynder lige så styrer det. De må ikke komme under tøjet, fordi så går det galt. Så bliver deres lille dukke. Ja, det gør det altså. Ej, men jeg skal ikke have en kæreste. Altså det går ikke. Det er også aftalt med Peter og Grønbæk. Det må vi ikke. Så er der det bøde. Må så er der kæmpe bøde. Altså, okay. Kæmpe. Ser man den samme pige mere end to gange? Bøde. Nej, vi slemme bøde. Vi kommer til at lave sådan en liste. Der bare hænger på køleskabet. Der hænger på køleskabet over, hvad man ikke må, og hvad man må, og hvad giver bøde og sådan noget. Og så ud for dit navn, der bare krydset af for det hele. Jeg kommer til at vise jer. Det kommer med en content. Jamen, det glæder mig til. Jeg kommer til at lave meget content, tænker du ved, hvor jeg pranker lidt og sådan noget, fordi jeg kan godt lide sådan noget. Du skal lave, hvad du har lyst til. Sådan lidt drenge røvs hygge noget. Sådan noget, hvor jeg pranker Peter eller sådan noget, hvor han ligger og sover og laver lidt mærkeligt på ham. Du kan lave det, du gør på... Det som vi gør på din kanal. Ja, på det er rigtigt. Giv ham lidt. Lad os bare sige, det gør lidt halvundt. Ja, det gør det. Men du ved, det er også, jeg kan godt lide, når det også er sådan lidt impulsivt. Og det er bare sådan, altså, så, hvad der lige altså, falder ned fra himlen. Mm. Og ellers, hvis jeg er i tvivl om, hvad jeg skal lave, ringer jeg til Johannes. Ja, Johannes har altid. Johannes har altid 800 i der. Ja. Altså, hvis ikke 8000. Altså, han har så mange i der. Hvad så, hvis vi kigger lidt længere ud i fremtiden? Fordi du er jo ung nu, så jeg kan forstå, at du vil leve livet nu og hygge dig det der. Men hvornår tror du så, det stopper sådan den der content del, eller så vil du måske gerne slå dig lidt ned, eller hvad? Hvis vi tænker 10 år ud i fremtiden. 10 år? Ja, det er meget. Det er altså, vi ved ikke, om vi skal have 10 minutter. Eller? Nej, jeg ved ikke, om vi skal have en uge, altså. Så hvad tænker vi der? Prøv at... Altså, jeg har ikke selv et svar, så jeg spørger dig. Jeg vil gerne vide med, om 10 år, så ved jeg, så har jeg en eller anden bumsekæreste. Ja, og du har bare altså, tre børn, der sådan ødelægger mit liv. Som du bare tænker, hvorfor har jeg tre? Men så har jeg ligesom nyt liv indtil, jeg har fået hende. Ja. Men altså. Må ikke, man har en kæreste om 10 år. Det, altså, det er, hvad jeg lavede et håb for mig selv. Lige nu er jeg 31. Håber, jeg har en kæreste. Håber du, du er gift med to børn? Nej, ikke gift. Okay, der er skidt længere ud. Jeg håber, at jeg har et åbent forhold. Et åbent forhold. Hvor jeg kan gøre, hvad jeg har lyst til. Ja, okay. Det er drømmen. Et åbent forhold, hvor du makser hende to gange. Ja, præcis. Jeg må makse sammen med hende to gange. Så der er en, der sidder derude. Der er frisk på et åbent forhold. Om 10 år. Om 10 år, ja. Det er ikke en løgn. Om 10 år. Så skriv til mig. Ja. Og det, ja det. Men jeg tror bare, det er mere det der med, ikke at... YouTube er meget levet nyde, jamen, generelt. Ja, og ikke at være låst til alt muligt hele tiden. Og det er også derfor, jeg ved godt, det kan godt lyde sådan lidt, og, at det er, du afviger fra alt sådan noget, der hedder normalt arbejde og sådan noget. Og, altså, du kan ikke bare leve livet som ung hele tiden. Men problemet er, at jeg har ikke levet livet som ung i mit liv. Det føler jeg fordi jeg har haft professionel FIFA. Ja. Altså, helt seriøst, hver weekend har jeg skulle spille 30 kampe minimum. Ja. Så har der været kval, så har der været e-subliga, og så har der været... Der har bare været mange ting hele tiden. Og det er det der med, det har vi også snakket om. Når man vender sig til at leve livet sådan der, måske lidt ensomt, fordi man bare kører rutinen, jamen så vender man sig til ikke at være med til fester og sådan noget, og så siger man bare nej til det hele, fordi at du ved, at du burde egentlig lave det andet, og så når du ventet til at lave det andet, så gør du bare det. Ja, så lægger du ikke rigtig mærke til, at du misser det andet. Nej, altså selvfølgelig så kan du godt se på snappen og sådan noget, at okay, det er hygget sig her til den fest og sådan noget, men så har jeg lige spillet de her FIFA-kampe, fordi at det er alligevel vigtigere for min karriere. Ja. Men så det der med at være karrierebaseret i 6 år og sådan noget, det har bare, jeg kan bare mærke nu, for mig i hvert fald, at nu er det jo stadig en karriere med YouTube og stream, men det er alligevel noget andet. Man er alligevel lidt mere fri. Så det tænker du selv frem til, for det virker til, at du går ind til det her, og så ved du ikke, hvor lang tid du kommer til at køre det her. Ja. Sådan, det tager du bare. Altså jeg ved, det er ikke sådan, at jeg kommer til at stoppe med YouTube. Det gik heller ikke ud fra. YouTube og stream, det kommer til at fortsætte med mange år. Fordi når du mister, man kan godt miste passionen for noget som FIFA, men det er fordi, du er lidt låst der. Her er du bare fri, så hvis du nogensinde bliver træt af det, så kan du bare ændre lidt. Præcis. Du bare twist på det. Altså hvis jeg ikke gider at spille Weekend League i weekenden, så gør du det bare ikke. Så laver noget andet. Så kan jeg måske lave noget andet content. Så kommer der være, kommer nyt spil, eller kan være, du tager... Ja, spiller noget Call of Duty, og sådan, det sådan grineren, eller tager ud til et eller andet mærkeligt sted, besøge nogen, altså filme et eller andet. Ja, hvis du siger, du har en video om ugen på din, lad os sige, Dingo-kanal, og lige den uge, der føler du dig rigtig på FIFA eller sådan noget, kommer du, okay, der er et eller andet sygt her, jeg lige kan vlog, film et eller andet, får du en fed oplevelse, en fed vlog, og du laver bare lyd. Præcis, om, ja. Det fordi du har lyst til at lave det, ikke fordi du skal lave det. Ja, det er også det.
Så det tænker jeg, det er en god fremtid, du ser utrolig meget frem til. Det er også det, også det der med, nu har vi jo, altså, vi har jo begge to muligheden for at lave det, vi elsker med content jo. Ja. Så det er jo også bare det, man skal at gerne gøre det, når man har lyst til. Altså nu springer jeg i hvert fald ud af det. Du skal jo lidt til at leve det liv, jeg gør. Ja. Bare mere socialt med et københavnerområde i stedet for et jysk område. Ja. Hvor du kan ting. Så er spørgsmålet, om du er villig til at give afkald på til tider. Sådan, åh, der kommer en bytur. Ah, der er lige en stream her. Og sådan noget. Det skal du jo til at finde ud af. Du sidder og smiler. Fordi der ved jeg ikke, hvad du vælger lige nu. Men det kan være, du kommer ind i en rytme, hvor du sådan, altså, jeg tror, ej, jeg gider sgu ikke for meget i byen, men du er ung. Så. Ja. Ej, jeg ved ikke, jeg tror ikke, at, jeg altså, hvis jeg ikke, det kommer ikke til at være sådan, at der går en uge, hvor jeg ikke får lavet noget som helst. Jamen, det jeg kommer ikke til at blive sådan en hjemløs mand, altså, der bare ligger og bare laver ingenting. Bare sove sådan. Jeg kommer ikke til at sove fuldstændig. Ikke fordi jeg har noget mod hjemløse mænd. Det føler jeg altid, man skal sige sådan noget der. Hver gang man... Det er faktisk også en ting, jeg synes, der er svært. Når man streamer og YouTube og sådan noget. Nå, du må ikke sige, det er så nemt at fornærme folk. Altså, ja, ej, det skal folk også stoppe. Med hjemløse, nu sagde jeg det med hjemløse mænd. Altså, jeg skal ikke være hjemløse mand. Og så er det sådan lidt, hvad er du mod hjemløse mænd? Så jeg har ikke noget mod hjemløse, men jeg vil bare ikke ligge på gaden. Nej, jeg fatter ikke. Altså, men, jamen, jeg godt til, hvor det kommer fra. Sådan er det med mange ting. Sådan er det bare i 2020. Ja, altså det, hvis man skal, det her er 2010, så kan du sagt lige, hvad du vil. Man skal virkelig passe på. Altså, ja. Fordi, og især mig, jeg har virkelig for mange sviner. Fordi ja. Jeg har sagt nogle homofobiske udtalelser, som jeg ikke synes, det har været ikke. Men man kan virkelig hurtigt blive klandret for noget, som ikke passer faktisk. Ja, men folk er hurtigt ude ja, med aftrækkeren. Det er de altså. Så. Men den del, den er heldigvis den er slut for dig nu. Nu går du sådan lidt. Ja, nu. Lidt mere fri, men du skal stadig passe på. Jeg kan ikke sidde og sige alt, hvad jeg har på stream. Men det er stadig... Det ved heller ikke nogen, der under mig nakken i hvert fald. Nej, det er der ikke. Det er der ikke.